aldrig sådan rigtig været den store rytmepige, men det er man blevet lidt efter at have været heroppe. Det har været super sjovt og spændende at prøve. Jeg har lært rigtig mange forskellige stilarter, som jeg ikke havde prøvet før. Sådan både pardans og sådan house og moderne dans. Jeg synes, det var virkelig fedt at sådan prøve så mange forskellige ting.